bum bum on that banana. Hey YouTube, og velkommen til, ja, det må vel så være, ja, det må sgu nok være tredje episode af mig og Claus' random server. Claus, det er ham, der er med af serveren. Det må så være tredje episode af random server. Ja, det, undskyld, jeg ved godt lige, at jeg har sagt det. Ja, grunden til, at jeg laver den her episode igen, ja, den er godt nok solo den her gang, da ja, jeg er syg, jeg har astma, så jeg har sådan vejrtrækningsproblemer. Så derfor er jeg hjemme på skole, så hvis I hører sådan hele tiden, så er det bare fordi, jeg er lidt svært ved at trække vejret. Men hvad fanden var det? Jeg ævler bare, mand. Hvad fanden var det, jeg skulle sige? Jamen den her, så fortæller jeg bare lige, hvad jeg tænker på. Den her episode, grunden til at jeg laver den her episode 3, det er fordi, at jeg har X-ray, som I kan se. Det synes jeg bare, det er bare nice. Så jeg ved godt, det er måske ikke helt legalt i Minecraft-verdenen, men hvad fanden. Nogle gange skal man jo også lov til at have det sjov, ikke? Så derfor laver jeg den her episode med X-Ray. Grunden til at jeg synes X-Ray det er lidt fedt, det er fordi at det er meget nice at man bare får alle de der syge ting før de andre. Eller i de fleste gange får man de syge ting. Ikke altid, men for det meste. Men der er bare sådan en lille bug på det her X-Ray åbenbart. At der er ret meget skygge, som I kan se. Altså, jeg kan ikke rigtig se, hvad det der er. Jo, nu kan jeg selvfølgelig se det, fordi jeg kan se, der er kul der. Men ellers så kan jeg ikke rigtig se det så godt. Men hvis nu da vi er ikke så store på YouTube, eller vi er faktisk overhovedet ikke store på YouTube. Men så tænker jeg på, at hvis I havde lyst til at have den her X-Ray mod, så kunne I godt. Så hvis I skrev til mig, ja, den eneste sub vi nu har, Tobias Andersen, tak fordi du er vores eneste sub. Så kunne I, eller du, skrive sådan en kommentar om, hvordan man laver det der X-Ray mod. Hvis I ikke ved det, så kan jeg lige lave en video, hvordan man gør. Jeg sidder alligevel bare ikke laver en skid. Men jeg klipper lige lidt. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Nej, jeg gider ikke klippe. Vi venter bare lige det sidste 1 minut og 13 sekunder, som I kan se ude i højre hjørne. Der hvor der står starting in 1 minut, og så er jeg 8 sekunder. Så går jeg lige og regner terrænet ud her. Se hvad vi har. Har nogle grotter vi har her. Nå, der er godt nok. Noget her, kan jeg da se. Men I må undskylde, hvis jeg hele tiden siger det er bare fordi jeg er ikke så meget vant til at lave YouTube. I hvert fald ikke gaming videoer med YouTube. Og så sidder jeg bare der og siger hele tiden, for jeg ved sgu ikke, hvad jeg skal sige så. Nå, men nu er der kun 27 sekunder til starter. Jeg håber sidst, det er faktisk min anden episode jeg optager i dag. Den her, men den første episode, den smed jeg, eller den slettede jeg, fordi der døde jeg lige efter det første minut, og det tænker jeg, det gider jeg sgu ikke rigtig sidde og filme så derfor kommer den anden video nu her. Super good skills. Nå. Og jeg havde sådan sat sådan en på, så jeg spawner langt væk fra alle de andre. Det skulle jeg i hvert fald gerne gøre. Nu, det kan godt være, at min mormor kommer ind. Ja, hvad er der, mor? Vil hente hvad? Nå, nej, jeg sidder lige og optager. Og det var bare lige min mormor. Men så går der så, jeg ved ikke, mig og Claus fortalte det vist ikke sidst. Men så når den er startet, den her server her, så har man 2 minutter, hvor man ikke kan blive angrebet. Og så efter de 2 minutter, ja, så går man i PvP mode. Og det er bare der bare gælder om. Kom ned og få de vilde ting. Sådan. Det er meget rart, at man lige er alene, fordi så kan man godt lige samme lille god tid at tænke i. Lag spike. Og jeg skulle gerne, fordi jeg har fået en ny computer, så som jeg kan se på mit frap nu, skulle jeg gerne køre med cirka 300 fps. Og det
Det synes jeg, det er sgu meget godt, når man tænker på, da jeg kørte med før var det sådan, på min gamle computer var det sådan, jeg kørte med 30 fps, når jeg spillede. Men nu er det lige boostet. Fucking gris, Starscreen derovre. Jeg kan lige prøve at spørge, om vi skal være 10. Så nakker jeg ham. Spørger, om vi skal være 10. Så jeg håber, han siger ja. Hallo, Fister. Han var blank eller sådan. Nå, ham slår jeg fandme ihjel. Så går det, når man ikke svarer. Det var ikke engang ham, det der. Sutten, mand. Okay, det var første mand. Så skal jeg bare finde ham der Bruce der. Hvad fanden er han? Nå, jeg går sgu bare ned og miner videre. For noget sygt stof. Hvad har vi her? Lad os se om vi kan finde. Kan vi? Ja, jeg tror. Der skal der. Det er herovre alle de andre her. Jeg graver mig ned under vandet her. Det er sgu altid godt. Ja. Hvorfor? Ej, fuck. Fuck. Hvad fanden skete der lige der? Det var da ikke lige meningen. Lad os prøve igen. Nej, sådan. Det virkede. Nu skal jeg nok lige se, om jeg ikke lige kan få noget, sådan så vi. Så kommer der lige lidt lys. Jeg prøver at se, om jeg ikke kan få lavet. Det er godt, jeg har X-ray på, ellers så vil man ikke kunne se en skid. Jeg kan heller ikke rigtig se noget lige nu. Jeg ruller lige mit gardin ned her. Så jeg bedre kan se noget. Sådan. Meget bedre. Jeg kan da se et name tag. Det er sikkert ham der Bruce der. Eller hvad? Så kom herned. Fister. Skal jeg bare ikke tæske mig. Så bliver jeg gal. Hvad er han? Nå ja. Jeg havde lige glemt, at jeg kan se gennem vandet. Jeg skulle bare kan høre ham. Fuck det. En af Malcolm kan ikke se grotter og sådan noget, når jeg er nede under vand. Men det kan godt være. Det var måske en grotte. Og der var Iron. Yeah. Jeg kan bare høre ham. Og han er der. Det var meget fordi vi lige kunne få lavet sådan en gang Iron svær her, inden han kommer ned. Det satte sig lige. De skal bare det fucking nervebjørn der. Jeg kan høre ham. Han bliver angrebet af zombier. Kom nu ned og slås. Hvor er det? Nej, man, jeg hader bare sådan noget her. Fuck, ja, kom nu. Bare tydeligt. Der var han. Nej! Fuck, det dør af det her. Nej, jeg døde. Nej, hvor er det nederen, mand. Nå, men et kill, YouTube. Jamen, så behøver jeg så heller ikke se så meget af det her. Men jamen, så må I sgu så håber jeg sgu I har en god dag. Og det her, det var Zombie Gun Pops. Ja, 3. video med X-ray. Det var ikke så meget af noget, men så må I sgu have en god dag. Vi ses, YouTube. Ha' en god dag. Hej.